Jackson, baby girl, let's go. Der gør det hver liv, hvert minut. Der gør mig stolt af at kalde hende fra min bog. Med stil og charme og vild, men stadig cool. Jeg kunne rejse jorden rundt for her og nu. Min drømmepige, min drømmepige, Jackson, baby girl, let's go. Yeah, jeg troede jeg havde prøvet alt, havde set alt, men der var en ting de ikke havde fortalt. At der findes piger som dig, for der er ikke noget som helst jeg ikke kan lide ved dig. Det smukkeste jeg nogensinde har set. Lyst op, så du var umulig at overse. Vidste ikke om det virkelig var sket. Efter al den tid jeg har ledt og ledt. Der gør